God fredag. God weekend. Så er det simpelthen fredag. Og weekend. Men jeg er jo på førtidspension, så og jeg drikker jo ikke, så der er ikke sådan en kæmpe forskel for mig. Jeg skal altså ikke ud og feste halvdelen af natten her, fredag, nat og lørdag. Det skal jeg ikke, for det første frem er jeg også en ældre mand, jo, jeg er 56. Jeg ved ikke om, hvor mange mænd på 56 går på natklub og drikker til klokken 4-5 om morgenen. Der skal der nok være nogen af. Men det er ikke lige det, jeg har størst behov for nu. Jeg tager pause i dag. Det der spil Cities Skyline. Jeg lægger så på YouTube og kigger. Der er sådan en ny airport pack. Ligesom sådan nogle industridistrikter, så kan man bygge sådan en lufthavn. Så jeg glor på en, men der er jo YouTube-kanaler, der er dedikeret. For eksempel, der er en her, der hedder Bifa. Bifa Plays Indie Games. Han har også 600.000. Han laver sådan nogle City Skyline-videoer, hvor han løser trafik. Trafikproblemer der. Der er en, der vil bygge en by her med 100.000 indbyggere. Han vil bygge airports. Det er en anden en. Der kan man faktisk det er en, der hedder Solar Cola. Det er så en anden en, yes. Man kan køre de tog først. Hvis man har en kraftig computer, man kan køre sådan en view her. Man kan køre igennem sin by. Hvordan man gør det, det ved jeg ikke, men der er mulige mods. Det kan min computer selvfølgelig ikke gøre. Nej, det er ham, den her. Akruas. Han har brugt flere år på at bygge eller en kæmpe by. Han kører også igennem her, hans by her. Nej, det er sådan lidt middelalderbyagtigt. Så der kan han køre rundt igennem, og man kan kigge der. De går der på fortovet med og sådan noget, men det kan altså min computer, jeg kan jo dog nok bevæge mig rundt. Det vil jeg kloge på det. Lige nu i hvert fald. Ej, det er jo nærmest pinligt. Det er jo nærmest pinligt at lægge sådan nogle gamevideoer op, jeg gør. Hvor det hakker så meget folk, der har en normal computer, vil jeg tro, at jeg er fuldkommen mærkelig. Jamen det gør jeg, fordi jeg har de der 7.000 hver måned, jeg skal betale til de underdåner. Jeg skal altså ikke gå op på 7.500. Jeg kunne sikkert godt et eller andet sted, kunne jeg godt få et eller andet sådan en semi gamer laptop til 8-9.000. Jeg skal betale 400 om måneden på, men jeg skal altså ikke have mere afdrag nu. Jeg kan simpelthen altså betale allerede flere tusind. Jeg betaler allerede flere tusind kroner om måneden mere end jeg har råd til. Jeg skulle måske kun betale 3.000 om måneden højst. Jeg skulle betale 4-5.000 mindre. Hvis jeg skulle også have penge til mad og leve lidt og købe nyt tøj og møbler og sådan noget. Så jeg gør det altså ikke. Fordi det vil være økonomisk selvmord. Jeg har gjort økonomisk selvmord lidt. De seks år, men jeg går altså ikke, jeg står helt ude på planken. Nej, min økonomi står så lidt ude på planken. Hvis man er sådan et piratskib, jeg står ude på planken og ved at falde i vandet rent økonomisk, jamen så tager jeg jo ikke det sidste skridt. Det sidste skridt og køber for 1000 kroner mere afdrag. Jeg kan jo ikke betale 8000 hver måned i afdrag, så har jeg ikke nogen tilbage at leve af penge. Så når jeg kan se det, det gør jeg jo ikke, jo. Så jeg har allerede ødelagt min økonomi i mange år. Jeg prøver jo omvendt at komme ud af det. Der er også mange andre ting, jeg kunne lave. Jeg kunne sidde og læse noget tegneserie op. Som jeg går lidt i stå med, men jeg har købt nogle, jeg kunne læse nogle andre nogle. Også købt sådan nogle gyserblade og sådan noget. Gysertime har faktisk givet 35 kroner for sådan en, sådan vil jeg læse op på video. Og nogle af de her Farter Tempo. Der er så dog noget Asterix historier i og Tintin og sådan noget. Dem tror jeg vil springe over på grund af, jeg er bange for de der copyright regler.
Ligesom sådan noget Prins Valiant. Jeg kan ikke begynde at sidde og læse det højt op på YouTube. Man kan godt sådan måske lige bladre igennem og vise. Nej, det er de her gamle Prins Valiant her. Jeg kan altså ikke sidde og begynde at læse noget af det mest kendte tegneserier. Der er jo vildt copyright på sådan noget der. Det er der på mange af de sådan nogle tegneseriealbum jo. Så men der er sådan nogle gamle Tarzan-blade her. Det hedder Korax, noget kunne jeg læse. Og gamle Gør og Gok og sådan noget. Men Anders Sand og sådan noget kan jeg ikke sidde og læse op. Jeg har heller ikke sådan noget, der udgiver. Sådan nogle Lego Explore-blade og sådan noget. Jeg fik aldrig læst de der Anders Sand bøger, der ligger 500 sider hver sådan bog her. Så men nu har jeg dem liggende. Jeg har også læst den her 100 sider før jul her. Det kunne jeg jo ligge og lære. De her, de skal gemmes væk et eller andet sted. Men jeg bruger dem lige på mit Lego-video en gang imellem. Så det ligger lige her for nu. Skal så se bare have læst den her. Den her skal jo ind i min samling her. Så. Men jeg så købte ikke noget Lego. Fordi jeg blev så nødt til at have, nogle 1000 kroner gemt. Jeg købte jo også nogle andre forskellige her. Det er en FBI, den kender jeg slet ikke den her. Den hedder FBI. Jeg har også købt en anden en, detektivserien. Den kender jeg heller ikke her. Og den kender jeg, det siger jeg igen, den på nummer 2 og den der. Så er der nogle andre forskellige gyser her. Så der er sådan nogle forskellige, jeg kunne læse, Dracula og Billig Gys. Så jeg købte nogle af de der. Skulle faktisk måske ikke lige ligge her, men det gør det lige nu, fordi de andre ligger her, fordi det er et stort format. De kan ikke ligge nede i kassen. Nej, de er for store til at ligge hernede i. De ligger ikke godt. Det er derfor, den ligger der lige nu, så jeg kan læse den og pakke den væk. Men det kan det så nemlig godt ligge i sådan en kasse. Den kan godt ligge oven i sådan en her. Der ligger nogle af de andre her. Men jeg har faktisk fået... der står 4 tomme her, men jeg venter til en dag at lave noget video om det. Jeg har 2 tomme kasser her, så jeg kan godt begynde at... og putte noget mere i og sådan noget. Jeg skal også lige have støvsuget her. Nej, jeg tænkte på, altså det er fint nok, at jeg samler på de andre sander her. Fra 1949 til 2000, men jeg behøver sikkert samle på de der. Anders Sand ekstra blade. Det er kun sådan nogle Anders Sand ekstra ligger her. Jeg skal heller ikke samle på jumbobøger og alt muligt andet. Der står også en masse her. Og jeg har også nogle dubletter her, som ikke er Anders Sand. De kunne jo også komme ned i en kasse. Det skal jo så ikke stå her. Altså, jeg skal jo flytte på et tidspunkt. Men nu lader jeg de kasser være tomme her. Så jeg er ved at få lidt koldt. Fordi der er jo koldt derude. Der er også frost om dagen stadigvæk. Så jeg vil lukke nu. Og nu kommer solen. Så du siger, nu kommer der varme ind i min stue. Og så bliver der lunt i aften her. Det kan godt være om nogle timer, jeg lige skulle komme ud og gå, bare lige for at komme ud. Så jeg kunne købe dansk vand med hjem i landet. Ej, jeg gider ikke bruge penge, jeg kan godt lide dansk vand. Men du skal ikke bruge penge på at købe vand, så må man købe en cola. Jeg kan købe en cola med hjem. Så kommer så ikke til at ske så meget her i weekenden for mig. Så det er ikke fordi, jeg ikke vil noget, men det er jo fordi, mit liv, jeg er jo blevet en ældre mand også. Og mit liv, jeg kan jo ikke sådan rigtig gøre så meget uden penge. Jo. Altså, min plan er, at jeg kommer ud af det her.
en gang i næste år, næste sommer, kommer jeg ud af to underlån, så har jeg jo 3.000 kroner mere om måneden. Det er jo det, jeg laver. John venter på bedre tider, 1.000 dage. Jeg kunne godt tænke mig at købe et elløbehjul, så jeg kunne bare køre lidt rundt for sjov skyld. Nej, det er det der elløbehjul, der hedder E-Way, E600, det er Føtex, forhandler dem. Den hedder E-Way, yes, nu skal jeg først finde, linkene. Der. Det er den her E-Way E600 Max. Der er to 600 modeller. De har en deres bedste til 5.000 kroner op til 70 km, men det er altså kun hvis du vejer 60 kilo. Det er hvis du vejer 60 kilo og kører 15 km i timen. Så kan du måske ikke køre 60 km, men så kan du med mig. Men det er et med et stort batteri i her. Sådan et vil jeg godt her. Og den hedder E600 Max, den her. Den har større batteri. Jeg ved ikke, hvad Max forskel, men jeg giver ikke overgør, så bliver videoen, make-up bliver videoen nærmest en halv time. Jeg skal sidde og... Men der er sådan ekstra stor batteri. Det tager 8 timer at lade sådan en op. Man kan se maksimum kapacitet 125 kilo. Så det kan jeg faktisk, hvis jeg kommer lidt under 120 kilo. Punkterfri, halløj, jeg ved ikke lige, hvad den der Max. Altså, jeg tror, det er det samme. Den der E600, den er så lidt, der er lidt bredere styr på. Altså, den har lidt bredere styr og lidt bredere affjedring bagpå. Det er forskellen. Ja, den elektriske løbehjul har stødaksbæren på baghjulet. Og et ekstra bredt styr for bedre kontrol. Med gummihåndtag. Altså den har lidt bredere styr. Og den har et noget affjedring på baghjulet. Det er så den der. Og så er den anden. Det er sådan set den samme, samme model. Det er 10 tommer dæk affjedring på baghjulet. Men det er så det der forsker. Man kan også godt E600 Max'en har så bare et større batteri, så det er jo sådan set, det er den samme, bare med et kortere batteri, men så kan den jo så nærmest kun række, hvis man vejer 120 kilo der og kører 5, så rækker den jo nok kun måske 30 km eller sådan noget. Eller mindre. Så det skal være den her. Skal være den her. Føtex, de har dem. Produkter. Yes, men kan I komme godt igennem weekenden også? Jeg bare sidder og klo her desværre. Jamen, så nu har jeg haft en kæreste eller en kone. Eller en god veninde og sådan noget. Altså, man kan jo godt... Han med veninde, og man er sammen med hun ligefrem, man bor sammen og gifter sig. Og her ved sin bolig, så kunne man jo sidde og hygge sig. I her weekenden og spise og hygge sig sammen. Og se Netflix og sådan ting, der har jeg jo ikke jo. Så der er det sjovere at være flere mennesker, end at bare gå alene, jo. Det er noget, jeg synes, det er rart, det er. Det er bare sådan, som mit liv er blevet, jo. Ja.
Så der skal ikke så meget. Jeg var sådan glå på det der YouTube-video. Jeg var glå på det der. Nogle timer. Kan I have en god dag også. God weekend.